Brøndby Gymnasium. Vi er et lille gymnasium beliggende midt på Brøndby Stadion, hvor alle kender hinanden på tværs af årgange og klasser. Godmorgen. Her på BG, der tilbyder vi både STX og HF Sport. Uanset hvad man vælger, så har vi et fantastisk sammenhold. På BG, der arbejder vi under tre kerneværdier. Idræt, IT og nærvær. Her på gymnasiet er respekt og anerkendelse et kodeord både blandt elever og lærere. Det her, det er vores fælleslokale, hvor det er, vi kan opholde os, når det er, at vi skal lave lektier. Udover vores fællesområde har vi også et bordfodboldbord, som ligger lige op til vores fællesområde. Her får vi tiden til at gå mellem moduler, når vi har brug for et afbræk i vores hverdag. Her på BG har vi selvfølgelig også naturvidenskabelige fag, som biologi, kemi, fysik. I det naturvidenskabelige fag har vi blandt andet om klimaforhold, bæredygtighed, anatomi og det periodiske system. Og det her, det er så vores mediefagslokale. Det er i kassen. På BG er sproget en stor del af vores hverdag. Vi tilbyder blandt andet engelsk, tysk, spansk og latin. Sport er en stor del af BG's kvaliteter, både på bredde og eliteniveau. Og som sagt, så ligger gymnasiet midt på stadion. Lige nu befinder vi os i kantinen, hvor vi hver dag mødes hele skolen og nyder vores frokost sammen. I forlængelse af vores kantine har vi vores solgård, hvor vi også kan nyde vores frokost. Her på BG gør vi en stor dyd ud af at prøve kræfter med alle forskellige sportsgrene. Her blandt håndbold, fodbold, yoga og dans. Hvert år bliver der på BG afholdt en gala heroppe i Laudrup-loungen, hvor der vi fejrer året, der er gået. Det er en mega fed måde at slutte det hele af på, og vi håber virkelig, det er noget, I også vil være med til at fejre, når det bliver jeres tur en dag til at få ugen på.